En række gamle nazibunker er dukket frem på stranden nord for Søndervig i Vestjylland. Og det er lidt af en sensation. Bunkerne har nemlig ligget gemt og uberørt i sandet siden 1945. Tommy Kassø, elektriker og bunkerentusiast, opvokset ved havet og har travet klitterne tynde nord for Søndervig mange gange før. Men en dag mødte der ham et nyt syn. Jeg tog til stranden for at kigge lidt herude, og så ser jeg, at klitterne de har rykket sig 30 meter tilbage. Og det er så resulteret i, at nogle af bunkerne de er kommet frem, som før har været dækket til i sand. Og en af dem, det var den her. Wow! Fire bunker var dukket frem af sandet, uberørt gennem de sidste 63 år. Jeg kravlede ind i bunkeren, ind i indgangen her, og der var ikke så meget plads, man kunne lige komme ind. Så kiggede jeg ind i selve mandskabsrummet dernede. Og der var altså fyldt med senge og bord og stol og alt, hvad der nu skal være. Så det var et helt fantastisk syn for sådan en entusiast som mig i hvert fald. Og det er et sensationelt fund. Det er unikt, fordi jeg har beskæftiget mig med bunker i 25 år, og jeg har aldrig været ude for noget lignende. For de fleste bunker blev ribbet for alt umiddelbart efter krigen, men her står det stadig som for 63 år siden. Formodentlig er det fordi, at bunkeren ender sandet til. Vi har nogle billeder herude fra efteråret 1945, hvor man kan se, at man har haft meget store problemer med sandflugt. Vi har også en beretning fra en tysk soldat, som fortæller, at de stort set dagligt var ude og skovle sand herude. Normalt så rydder man jo bunkerne fuldstændig, men i det her tilfælde så har man kun nået at få fjernet nogle ganske få ting, mens resten står der plejer at være væk. Nu skal bunkerne tømmes for sand, og først der kan arkeologerne danne sig et overblik. Kommer noget lige om lidt? Vi går helt op nu. Ja, skal have noget spænding? Men der er allerede dukket et par småting op, som har været med til at skrive historien om livet bag de meter tykke mure. Lige i den her bunker ved vi faktisk ganske meget om, hvad der har foregået nede, fordi Bent Antonin som fra Ringkøbing har været i kontakt med en tidligere tysk soldat, en der hedder Saalfeldt, som var her i 1945, og han har skrevet sine erindringer. Og han har også siddet nede i bunkerne og skrevet breve, og det kan have været med det blæk, der er i blækhuset, at han har skrevet brevene hjem. Og de breve, de er jo så bevaret. Så det er sjovt at få sådan en forbindelse med fortiden. Kulturarvsstyrelsen har hastebevilget penge til projektet, så udgravningen kan fortsætte ugen ud.